lige ned 3 for 3. Det er noget med Fred og Mans her. Det er opvarmning. Ja, det er Fred og Mans her. Vi laver en varm-up-video, hvor vi laver nogle forskellige øvelser til, når du er en rigtig god sportseliteudøver. Ja. Det er albueøvelsen. Ja, lad os komme afsted. Så vi er i gang med her, det er lunges, og som I kan se herom, så er Amanda rigtig god til det, og det er rigtig vigtigt, fordi man skal have nogle gode, ordentlige lårmuller, og det er det Amanda, hun er i gang med på her. Kan I se det? Det er nogle ordentlige bøffer. Yes. Skal vi mærke? Lige... Au! Se, det er det, jeg mener med. Hej, nu skal vi så få lavet nogle shots. Ja, som I kan se her, så skal man stå med en skulderafstand mellem knæene, fødderne. Og så kører du bare med shotsene. 1, 2, 3. Og hvis du lige prøver at vende 90 grader. Det er en rigtig god øvelse for lumpen, som I kan se her. Det er noget, man godt kan lide. En god sidemuskeløvelse. Kom med, så løber vi. Okay, jamen nu er vi så nået til en af de hårdeste øvelser, men den kan jeg, fordi jeg er rigtig god og stærk. Ja, og det er, hvor man hiver sig op i en pæl. Er vi klar? Ja. Nu er vi nået til kastegribøvelsen. Det er rigtig god for albuerne, bortset fra at vi også lige har albuøvelsen. Det er albuøvelsen. Ja, okay, lad os bare komme i gang. Ja, det plejer med en tennisbold, men det har vi ikke med i dag, så... Lidt den her. Ja, jeg er klar. Okay, og nu vil jeg så kaste den her over huset. Det var lidt svagt. Jeg prøver igen. Jeg prøver ikke igen. Jo, med hængen. Ja. Det var meningen. Ja, bolden skal også have lidt træning. Ja. Hej, og nu er det så tid til noget armteknik. Og så skal du ligesom op og ramme min ryg. Nej, numse. Okay, jeg er veldig træt nu. Er det færdigt? Ja. Ja, den her video, det er 100% seriøst. Vi går rigtig meget ved vores sport. Kineserne, de tager skolen, så vi tager sporten. Sådan cirka. Ja, og har du noget at sige? Ikke andet end slut. Jeg er bad. Ja, så er vi så nået til squats. Shots. Squats. Så vi kan se her, så... Ja. Ej, vi tager den lige op igen. Faktisk fat i og så op i en pæl. Er vi klar? Ja. Hvad? Vi kan holde igen. Kan du ikke lade være med at kaste så langt ind? Jeg har ikke sko på. Ja. Vi kan lave nogle armstrækninger. Lige så selv kommer hen. Det går, man ikke skal sætte mig ting op. Det går ikke så godt. Så med